Sinusrelationen. Ved sinusrelationen så benytter vi os af den halve appelsinformel, som lyder på en halv gange a gange b gange sinus til c. Det er det samme som en halv gange a gange c gange sinus til b. Og det er det samme som en halv gange b gange c gange sinus til a. Og så skal vi dividere for at kunne fjerne de ensbetydende tal, og det gør vi ved at gøre sådan her. Og nu kan vi så fjerne de ensbetydende tal. Og i den her, der har vi så en halv, den forekommer 2 gange. Så den kan vi godt strege ud. Det samme kan vi gøre med a, da de forekommer 2 gange. Og det samme med b. Og så står vi så tilbage med sinus c divideret med c. Og herover så kan vi fjerne en halv igen, fordi det forekommer 2 gange. Det samme med a'erne, c'erne. Og så står vi tilbage med sinus b divideret med b. Og hernede, så er det sådan set bare det samme. Vi kan fjerne dem her. Og så står vi tilbage med sinus a over de lag. Så det vil sige, nu står vi tilbage med men den her formel kan også godt vendes om, og den måde man gør det ved, det er at bygge de her tal om, så det ser ud som a divideret med sinus til a. Og det kan man også gøre med den her over. Okay, jeg redegør lige for den halve appelsinformel. Den normale universelle udregning af arealet på en trekant, det er en halv gange grundlinje gange højde. Og vi tager udgangspunkt i denne her over, retvinklen her, trekant. Og sinus til vinklen, regnereglen for den, det er den modstående katete divideret med hypotenusen. Og i og med at vi har den her trekant, så tager vi jo så til vinkel C. Og det er jo så vinkel C, det er lige med den modstående katete divideret med hypotenusen. Og hvis vi så ganger med a på begge sider, så får vi sinus til C, som er lige med, eller sinus til C gange a er lige med h. Og så hernede, så har vi jo så den universelle formel her igen, og det er lige med en halv gange med grundlinjen gange a gange sinus til c, og det herovre, det er det samme som h, så der står egentlig bare en halv gange a gange b gange sinus til c. Og det er sådan omskrivningen, og så har vi redegjort for den halve appelsinformel. Ja. Jeg skal lave beviset for kosinusrelationen, som vi kan se heroppe. C anden er lige med A anden plus B anden minus 2AB gange med kosinus til vinkel C. For at lave beviset har jeg tegnet den her trekant, hvor at, trekant A, B, C, hvor at den er også delt op i de her 2 trekanter, nemlig trekant ADC og trekant ABD. I trekant ADC, der ved vi, at h i anden plus x i anden er lige med b i anden, og derved kan vi altså konkludere, at h i anden plus b i anden, altså h i anden må være lige med b i anden minus x i anden. Og ved trekant ABD, så ved vi, at h i anden plus a gange x i anden er lige med c i anden, og derved kan vi så konkludere, at h i anden er lige med c i anden minus a minus x i anden. Yes. Og siden at vi ved, at h i anden er lige med b i anden minus x i anden, og c i anden minus parentes a minus
x parentes slut i anden, så ved vi altså, at de må være lige med hinanden. Og når vi har det her, så kan vi så isolere c2, og så får vi c2 er lige med b2 minus x2 plus a minus x i anden. Og ved at bruge kvadratregnereglerne, eller kvadratsætninger, så lyder på a minus b i anden er lige med a2 plus b2 minus 2ab. Så ved vi også, at c2 er lige med b2 minus x2 plus a2 plus x2 er lige minus 2ab. Og så ved at fjerne x, hvor vi her ved, at vi har et minus x2 og et plus x2, så kan vi så fjerne det x2, og så har vi c2. c2 er lige med a2 plus b2 minus 2ax minus x. Og vi ved herfra, at x det er lige med b gange cosinus til c. Så derfor så ved vi, at c2 er lige med a2 plus b2 minus 2ab gange cosinus til c. Og det er også kosinusrelationen. Beviset for kosinusrelationen, anden del. Vi har trekant ADC, hvor at vi ved, at h i anden plus x i anden er lige med b i anden. Og derved så ved vi også, at h i anden er lige med b i anden minus x i anden. I trekant ADB, der ved vi, at h i anden plus a plus x i anden er lige med c i anden. Derfor så ved vi så også, at h i anden er lige med c i anden minus a minus x i anden. Ved at tage de her to tal, som vi ved h er lige med, så kan vi også sætte dem ind her. Så ved vi, at vi ved, at de her to, som h er lige med, er de samme tal. Så derfor så ved vi, at b i anden minus x i anden er lige med c i anden minus a minus x i anden. Ved at isolere c, så finder vi så ud af, at c i anden plus b i anden minus x i anden er lige med a minus x i anden. Og ved at bruge kvadratsætningen, så ved vi så, at c i anden er lige med b i anden minus x i anden plus a anden plus x i anden plus 2ax. Og fordi vi har et minus x og plus x i anden, så kan vi så fjerne de her to x'er fra selve sætningen. Og derfor så ved vi også, at ved at gøre det, så får vi så formen c i anden plus b i anden. C i anden er lige med b i anden plus a anden plus 2ax. Og fordi vi så ved, at x heroppe, at det er lige med x, at det er lige med b gange cosinus til vinkel c, på grund af cosinus til vinkel c, det er lige med x divideret med b, så ved vi, at c anden er lige med b anden plus a anden minus 2ab gange cosinus til vinkel c. Det er det tredje del af kosinusrelationen. Kosinusrelationen er c anden er lige med a anden plus b anden minus 2ab gange cosinus til vinkel c. Og vi ved, at cosinus til vinkel c er lige med 0. Så hvis vi ganger, så hvis vi siger 2 gange a gange b gange cosinus til c, så giver det 0. Så derfor så kan det lige så godt stå c anden er lige med a anden plus b anden og ikke noget mere. Så derfor så har vi også bevist, at det her det gælder for den her trekant.